Hej og velkommen til denne videoguide i opsætning af FileZilla FTP. Mit navn er Mikkel, og jeg vil vise jer, hvordan I selv installerer og konfigurerer FileZilla. Til at starte skal vi have downloadet programmet inden for producentens hjemmeside, og til det skal vi åbne en internetbrowser, og i mit tilfælde bruger jeg Internet Explorer. Siden vi skal ind på hedder FileZilla-project.org. Herinde skal vi have downloadet FileZilla Client, og til det trykker vi på den store knap, hvorefter vi bliver viderestillet til en anden side, hvor vi skal trykke på den grønne knap, der hedder Download Now, som står ude foran Recommended. Og når vi gør det, bliver vi viderestillet igen. Hvis I har en pop-up blokker kørende, vil I opleve, at der kommer denne lille besked om, at download-filen er blevet stoppet, og I skal trykke på den og trykke på Hent fil, hvorefter downloaden vil starte med at tælle ned igen, og vi kan få lov til at downloade filen. Vi trykker på knappen Kør, hvorefter downloaden vil starte, og installationen vil starte bagefter. Vi trykker på knappen Kør, og programmet starter op. I første vindue kommer Terms of Agreement op, og den skal vi trykke I agree på. Og vi lader prikken stå, hvor den er, til Anyone uses this computer, og trykker på næste igen. Og vi sætter et flueben i desktop icon, hvis vi ønsker at få en genvej ud på skrivebordet, og trykker på næste igen. Og da installationsplaceringen er korrekt, lader vi den stå som den er, og trykker på den næste. Og til sidst trykker vi på Install. Nu er programmet installeret, og vi kan trykke på knappen Finish, hvorefter programmet vil starte op. Nu er programmet færdiginstalleret, og vi skal til at konfigurere det, og til det går vi op i venstre hjørne og trykker på knappen Fil, og derefter på Websted Manager, hvor et nyt vindue vil poppe op, og vi kan trykke på knappen Nyt websted i det åbnede vindue, som vi kan give navn for at identificere hvilken FTP-server det er, vi vil connecte til, og i mit tilfælde kalder vi den bare test. Over i vært skal I typisk skrive jeres domænenavn, og i mit tilfælde hedder det unoeuro-demo.com. Og porten skal stå til port 21, og protokollen skal stå til FTP. Krypteringen skal være brug enkelt FTP. Og til sidst i logon type skal vi vælge fra anonym til normal, hvorefter vi får mulighed for at specificere hvilken bruger der skal logges ind med. Og i mit tilfælde hedder den unoeuro-demo.com igen, men i jeres tilfælde vil I kunne finde de rigtige oplysninger på den velkomstmail I har fået fra unoeuro af. Og til sidst indtaster vi kodeordet. Sådan der, og trykker på knappen Tilslut, hvorefter vi bliver forbundet til FTP-serveren, og der er adgang derfra. Dette var slut på guiden, opsætning af FileZilla FTP, og jeg takker jer for at have set med.